hvad jeg er super træt af i Pippans? Det er, at julen den kun handler om gaver, man. Det handler ikke om andet end gaver, og det skal vi fikse i dag. For alt fra hoodies, t-shirts, bamser, skoleting, plakater, sengtøj eller meget andet inde på tornskold.dk/merch, tjek det ud allerede i dag. Der er nemlig ikke noget værre end jul, som kun handler om gaver. Kan vi alle sammen være enige? Okay, det kan godt være, at vi ikke alle kan være enige også. Gaver, det er godt til jul, okay? Jeg elsker personlige gaver. Men hvad hvis nu jeg ikke går, ikke også? Hvad hvis nu, at jeg havde gaver, og alle andre i hvert fald ikke skulle elske at have deres gaver juleaften, ikke også? I dag, gutter og gutiner, der handler det om netop det, man. Fordi prøv at se, vi er på en øde ø lige nu, ikke også? Der er ingen sne. Og når vi ikke får sne, så er der ingen jul nogen steder i Wobble Life. Det er i hvert fald det, vi skal sørge for i dag. Fordi i dag... jeg siger det ikke nu. Jeg har sikkert set det på titlen fra Abdel. Men bare rolig. Okay. Så inden det er, at vi kommer til at være den største... Jeg kan ikke engang putte ord på det, uden at sige det. Okay, ved det allerede, ikke også? Kender I Grinchen? Den der Grinch, der er til jul. Den der, som hader julen og bare hader alt omkring julen, ikke også? Ja, det er også i dag. Eller det kommer i hvert fald til at være. Okay, det kommer til at være også i dag. Men spørgsmålet er lidt. Hvordan skal vi lave os selv Grinch? Ja, ja, ja. 100p, det der, det er Grinch, man. Og hvis det ikke er, okay. Vi kommer til at lave verdens bedste Grinch outfit. Jeg, der ikke ved, hvem Grinch er, også. Det er en grøn klump, som hader julen og hader alt ved julen, man. Vi kommer også til at have julen. Fuldstændig, man. Men samtidig med, så tror jeg også, det er sådan en fjerbold af en art. Ikke helt fjerbold, vel? Så jeg tror, det her outfit... Og så må vi se, nej, hvor så forfærdeligt. Men vi skal have Pippans med. Vi er Pippans, ikke også? Du kommer til at være vores loyale håndlang. Vi skal ikke have brød med. Vores loyale håndlanger, man. Er der noget, der er bugget her? Der er helt klart noget, der er bugget. Jeg ved ikke, hvad det er. Den der, det... Nå, det er bilen. Er super. Det er du ikke en rigtig Grinch-slæde, man. Okay, det fik så for senere, ikke også? Men for en gang skyld, god og god ender, så kommer vi til at ruinere julen i Wobble Life. Okay. Det kommer til at blive så fantastisk, man. Bare se ansigtet på alle de sådan triste wobblier, der bare... Ja, okay, forstjålet deres gaver. Okay, vi kommer til at stjæle alle gaver i hele Wobble Life. Kan Grinchen svømme under vandet? Det er spørgsmålet. Nej. Nej. Grinchen kan heller ikke svømme. Eller jo, faktisk en lille smule. Okay, jeg kunne godt. Det var bilen, der ikke kunne holde det der. Nu er jeg så strandet her, ikke også? Vent, kan jeg ikke bare trykke reset, og så kommer... Nemt, man! Okay, spawn ny bil. Grinchen snyder med alt, han kan, ikke også? Jeg synes, det er lidt trist, vi kan se nogle biler, man. Er det en ny bug, der er kommet i Wobble Life? 100p, det er det, man. Det er så typisk alt. Kan I se, hvordan det smitter af, var? Kan I se, hvordan det smitter af? Hvis Grinchen nogensinde skulle have en bil, ikke også? Hvad slags bil skulle det så være? Det skulle pisse. Det skulle være sådan en langsom en, ikke også? Det skulle være sådan en langsom, super irriterende en, så jeg bare kan irritere sig over alting, men. Gå væk. Gå væk. Hallo, kom nu væk med dig, men. Gå nu. Gå nu væk. Hallo, nej, vi skal derind. Vi skal derind. Fordi vi skal ind, og så skal vi se, om vi kan farve vores abekostyme, ikke også? Vi Grinchen, det er sådan en behåret. Har jeg et abeansigt? Fordi hvis det er, jeg har et abeansigt i garderoben, kunne jeg så ikke bare lave det grønt? Okay, lad os lige se. Lad os se. Grøn, grøn, ja, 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 ja. Vi kan blive desteret af Grinchen. Okay, har Grinchen her på siden af mig også. Næh, stemmer ikke helt over en sådan. Nogenlunde, ikke også? Det kommer til at blive så godt. Det er det godt. Det bliver så fantastisk, man. Kan I høre glæde? Eller julehaden dig i mig? Det er i hvert fald ikke glæde. Det kan jeg godt. Det er en ting, der er sikkert. De der, de kunne da ikke have været mere perfekt, man. Jo, hvis vi vent, kan vi ændre hat? Det kan vi. Det kan vi. Lad os nu antage, ikke også, Kudokudina, at vi ikke finder den slags hat, vi gerne vil have. Så må vi... Vi har engang penge nok. Nej, det er så typisk, man. Så skulle man til at ødelægge julen. Så har man ikke om penge nok til at ødelægge julen, man. Ej, vi mangler penge. Mangler penge. Men udover det, så synes jeg samtidig med, at jeg lige vil tage forbi bedstemor. Fordi, hallo. Hvad får man i julegaver af ens bedsteforældre? Det er i hvert fald ikke penge, vel? Okay. Okay. Jeg ved ikke, hvor den skulle hen, okay? Jeg ved ikke, om det skulle være en hensyn til, at jo, det gjorde man måske nogle gange. Jeg ved, det er meget forskelligt, jo. Okay, så lad os prøve at se her. Bedste, hallo, hvis lige lukker dit garoteskab. Nej, det er ikke, fordi vi skal igennem Narnia, man. Okay, slap af. Lad os lige se. Abekostyme. Abehoved. Grinchen kunne godt lidt ligne en abe, ikke også? Men så igen. Nej. Ja og nej. Ja og nej, vil jeg sige. Men jeg har bare ikke andre sådan...
Ja, muligvis. Jeg tror, det bliver nødt til at være den der, denne her. Altså, den passer nogenlunde perfekt. Ansigtet måske ikke det bedste i hele verden, men sådan okay, passer meget okay. Nu mangler bare $10, skal også blive. Indtil at vi har skaffet $10, så er vi bare en eller anden random gorilla. Okay. Så jeg ved ikke, hvordan skal vi skaffe $10? Jeg havde faktisk glemt noget, at jeg ikke havde nogen penge overhovedet med en. Hvis jeg skulle være The Grinch, ikke også, og jeg skulle tjene penge, så skulle det være på et eller andet skralde. Ikke decideret skraldejob, men et job, der ikke var godt. Jeg har en idé. Oh yeah, så kører vi over mod jobbet, som alle hader, ingen gider have. Men vi vil selvfølgelig gerne have det, ikke også? Fordi ikke nok med, at de muligvis destruerer julen. Nej, forhåbentligvis destruerer det hele Wobblebyen. Ah, hvilken skøn farve det er i dag, var. Og der taler jeg ikke om alt det hvide, hvad leger, så hvide, nej. Grøn, kan I se det grønne deroppe? Ja, hvad farve er Grinch? Grøn, ikke også? Ja, det stemmer overens, siger du bare. Så hvis vi nu tog herhjemme på kraftværket og skabte lidt julekæres. Med at fodre monster og tjene penge på det samtidig med, ikke? Det er en win-win jo. Ja, så giv mig da den opgave, altså. Okay, lad os prøve at komme her. Da, tag den her. Altså, vi gør kun der, fordi vi skal. Ja, det er ikke, fordi jeg gider. Total Grinch-agtig, men. Jeg forestiller mig Grinchen, ikke også? Ikke nok, man hader julen, Grinchen. Nej, han er også den der typiske person, der ikke gider lave noget som et. Bare sådan. Ja, jeg gider ikke engang stoppe i dag. Ja, jeg gider ikke engang. Jeg skulle lige til at sige træk hver dag, det måske også lige over katten, ikke også? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, hvad er det nok? Jeg gider slet. Ja, det er fint. Fremad, go. Det er vist noget med, at man gør det hurtigt, hvis man går ned ad bakken der, og eventuelt tager en lukket bil, men det gør vi ikke, vel? Nej, vi snyder. Og nogle gange snyder vi, når man er Grinchen, ikke også? Jeg er ikke typen, der det sted at snyder normalt, men når vi er Grinchen, så kunne vi faktisk godt have taget den smutvej der, ikke også? Apropos julegaver, ikke også? I starten af episoden, der sagde jeg jo lidt, at vi skal ud og samle alle julegaver, der er på live. Og det skal vi også, okay? Vi skal bare lige have penge nok til at lige en Grinchen først, jo. Fordi det har vi jo tydeligvis, ikke? Nej, det er ikke det. Det er, hvad skal vi gøre i julegaverne bagefter? Har I tænkt over det? Altså, vi kan jo ikke bare tage dem hjem til os selv, vel? Kan vi? Vil det ikke være lidt anti-Grinch-agtigt, hvis vi gjorde det? Okay, kom her med dem. De skal bare få ud af stå. Hvad så? Jeg håber, det var sulten monster, man. Fordi efter du blev fodret her, så skulle lige ud og smadre hele byen, ikke også? Er det en aftale? Det er super. Hvor det hvis det var en ting. Nej. Okay, den kommer ind. Okay, super god. Altså, vi har ikke taget ekstra tønder med. Så hvis de ikke går ind i munden på det der store monster, så ved jeg ikke, hvad vi gør. Har vi gjort det? Vi har gjort det, men. Haps, $50. Yeah, boy. Dem tager man tilbage. Det er nok penge. Så skal jeg aldrig nogensinde arbejde mere i mit liv. Sagde Wobbly Grinch. Det er det, du er tæt på, men. Eller, nej, det var godt nok tæt på, vi ikke lige ledte der. Ja, super. Jeg tror vist nok, der er en bank, ja, lige her. Eller i hvert fald sådan en hæveautomat, hvor vi kan smide alle vores moneter i. Og derefter, ja, så skal vi jo tilbage til Beast, ikke også? Og det er så typisk, at hun er over på den anden side af kloden nærmest, ikke også? Det er Wobble Life, det er sådan to halvdel af en by eller sådan noget. Så kan vi også lige strække os, imens vi flyver den her ting. Så lad os se, hvor er det vist lande henne? Er det ikke herinde? Lad os bare sige det. Lad os bare sige det lige her. Var det bedste? Du har ikke engang bedste, hvor vi skulle hen til, man. Hvorfor? Jeg gider da ikke besøge bedste, man. Oh boy. Okay, jeg flyver. Er det super? At den ikke gik i stykker? Er der 100 p forventet, den gik i stykker, men gik den overhovedet ikke i stykker? Oh yeah. Vi kunne ikke have lige noget lidt af Grinch mere, end vi gør nu, man. Især bagfra, ikke også? Bagfra, der er bare spot on. Okay. Men planen er nu, god og god indre. Lige tænd lur. Er det ikke noget med, at Grinchen hele tiden sover, eller bare sådan mig, bare sådan totalt donkey, og ikke noget som helst, man? Gør du godt at lade være med at skrabe sådan, man? Godt, så det vi skal nu, det er, at vi skal skaffe en god vogn. En god vogn, hvor der kan være masser af gaver, ikke også? Og det skal være sådan noget med, hvor inden vi kører, så kan folk se, at vi bare har stjålet alle gaverne, ikke også? Fordi så bliver de misundelige over, hvor mange gaver vi har i vores vogn. Og de har 0 gaver, ikke også? Jeg tror, jeg har det perfekte køretøj. Jeg har egentlig gjort rigtig mange Grinch-ting i Wobbly Life. Og nu taler jeg ikke om, at vi går ud og stjæler gaver og klæder os ud som en grøn gorilla. Nej, det er ikke det. Jeg har stjålet mange ting. Jeg har stjålet rigtig mange biler. Okay, jeg har stjålet decideret mange biler. Jeg har kørt, okay, hvis man kunne køre Wobbly over, så havde jeg sikkert gjort det også, ikke også? Vi kan køre andre ting over. Jamen, her kommer vi! Woohoo! Hvad? Vi kørte ingen af køerne over, man! Det var der er flere køer. Mo! Tag den køer, man! Okay,
Så jeg har valgt det perfekte køretøj. Denne her gør. Hvad i alverden skete der der, men? Okay, jeg har valgt det perfekte køretøj, gutter. Og det jeg skal nu, det er, at vi skal rundt, og så skal vi samle en masse gaver, ikke? Og så vi skal finde alle de juletræer, vi ikke kom i nærheden af. Og så er det bare haps, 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 jul. Okay, der er mange træer her, der ligner juletræer. Nej, dem der, jeg lige præcis. Nej, hvor nogle pæne gaver, du har liggende her, hva'? Din lille alf. Dem tager jeg. Tag det som en eller anden grinsbeskatning, okay? Øj, det lyder som en eller anden... Var det botthorn, der var i? Så, det var det første stop. Ses, nisse. Eller alf, eller hvad du er. Ej, jeg har allerede smadret bilen. Det håber jeg ikke, jeg har. Jeg skal også passe på, at jeg ikke smadrer bilen, jo. Noget, jeg egentlig kom i tanke om med den her bil, det er... Når man først begynder at have mange ting i, så er det vist noget med, så begynder det at falde ud. Det må vi tage til den tid, okay? Nej! Og det var den tid! De faldt lige ud, man. Hvad gør vi så? Hallo, I våger på at sælge mine gaver, man. Okay, lad os lige se. Denne her. Der kan ikke være lige så meget i, men der kan helt klart være rigtig meget i, også. Og så gaveren... Og så kan man se gaveren samtidig med. Det er jo perfekt, jo. Nej, du skal ikke køre ind i min bil. Så kommer jeg og stjæler dine julegaver. Åh, nej. Nej, og den her holder bare ingenting heller, man. Det er så typisk. Okay. Jeg har en anden plan. Altså, den her kunne jo også gå an. Der kan bare ikke være særlig mange gaver i. Men det kan der i noget andet. Men der kan man ikke se det. Lad os prøve at finde. Nogle af jer ved allerede, hvad jeg taler om, ikke også? Ej, røg der en snemand der. Det var godt nok jævligt, hva'? Det burde vi jo egentlig også gøre. Vi skal have nedlagt alle de sne. Okay, måske ikke alle. Men ligesom dem, vi kom forbi, lige snappet hovedet af dem. Altså, bare lige sige, nogle af de ting, jeg siger, ikke også? De skal ikke tages ud af kontekst nogle gange. Jeg ikke, siger jeg bare. Men ja, I havde gættet rigtigt. Her er Wobbly Delivery. Men vi gør det til en Wobbly Anti-Delivery. Vi tager som sådan en... Et gaveservice, hvor vi samler gaver ind. Til os selv. I hvert fald ikke andre, okay? Og jeg tænker passende, at det kunne være sådan bedstemor. Der kunne være første stop, ikke også? Fordi bedstemor, hvis du ikke har nogen gaver, ikke også? Så er du færdig, man. Så er dig, der rydder ind, okay? Altså, jeg har nogle gaver. Du har gaver. Jamen, tak for dem. Eller, jeg kender dig. Jeg kan aldrig set dig før. Ses. Ja, ind med dem. Nej, nogle pæne wobbly gaver, var. Ikke. Nej, om det er det, man. Særligt, når jeg er færdig med sådan lige at daske ordentligt rundt med dem, så. Så ordentligt smadret gaver. Jeg håber i hvert fald ikke, det er porcelæn eller glas eller andet. Det kan jeg godt lov for. Jeg så faktisk et andet hus her også, som der også var åbnet. Hvorfor kan man komme ind i den garage der? Er der gaver herinde? Haha, gav! Hvad i alverden er de der? Nå, ja, super. Jeg finder nogle af de mest random ting nogle gange i Wobbly Life, altså. Grinch Gave Service! Øj, du har gaver! Ja, det tager jeg lige. Altså, jeg gider ikke have de gaver, der ikke er pakket ud. Eller der er pakket ud, fordi det er jo ikke rigtig gaver mere, vel? Nej. Hallo, ud! Lidt mere til samlingen. Nej, et sødt lille alpehus. Ved du hvad, giv mig dine gaver. Ja, de her gaver, de skal returneres til Sydpolen, du. Nordpolen, det har jeg aldrig hørt om. Sydpolen, det er der sker. Og i mellemtiden, imens vi sådan går rundt og samler alt. Ikke også? Så kan jeg jo komme på en udspekuleret plan til, hvordan vi skal skaffe os af med gaverne igen, ikke også? Det bliver så godt! Det bliver så modbydeligt! Det bliver en fantastisk, men! Gad videre! Kan man komme herind? Det kan man. Jeg så, der var gaver herinde! Tak for dem! Jeg har ingen anelse om, hvorfor man kom ind i det her hus, bare du ikke. Men noget, jeg tænkte på, ikke også, det er, nu har vi jo været her før, ikke også? Det er jo ikke første gang, vi er her i nærheden, vel? Nej. Herinde har vi været før. Ved du ikke, kan vi komme ind uden sådan? Kan vi? Har du ikke noget juletræ? Hvorfor har du ikke noget juletræ, men? Fejrer du ikke jul? Det er godt, så skal vi ikke noget herinde. Ses. Hvis alle mennesker bare var ligesom ham, ikke også? Ingen jul, ingen gaver, ingen glæde. Fantastisk, alt sammen. Vi skal have været forbi alle alfestederne. Og stjålet deres gaver, ikke også? Her er der endnu en, vi ikke har været væk. Kom, giv mig dine gaver. Og lad os se alle de gaver. Oh yeah. Jeg så en gave. Du slipper ikke for Grinch-taxen. En lille gave på bordet. En lille gave til mig. Eller, nej, endnu en gave. Vi skal på alle afkroge af Wobbly Life. Oh yeah. Flere gaver.
Der er nemlig ikke nogen, der kommer til at undslippe Grinch Taxen, som er, at vi stjæler alle gaverne. Nej, nogle pæne gaver! Har I nogen gemme herinde? Nej, jeg skulle bare... Er det en natpotte? Ja, yes, til jer, der ikke ved, hvad en natpotte er til. Forestil jer gamle dage, uden toilet. No. Her har vi jo sådan lige været en gang, men gaverne gik tabt. Så ved du hvad, mester? Vi kommer lige endnu en gang. Kan vide, om der er en måde, hvorpå vi kan lave et kæmpe bål? Bare brænde alle gaverne. Bare se alt muligt. Der er ikke legetøj, trælegetøj, og der er ikke bamser, dukker, bare kæmpe lejrbål mere. Vent lige en halv. Jeg så godt, I havde gaver derinde, man. Bare fordi sådan ligger langt væk fra byen, betyder det ikke, I undgår Grinch Taxen. Lad os se, jeg tænkte nok, jeg kunne lugte det på afstand. Ja, lugtende knæde og overraskelser, man. Et med dem. Oh, vi har mange gaver. Vi har rigtig mange gaver. Har de nogen gaver inde på togstationen? Lad os lige... Ja, vi kan ikke engang se det. Ej, lad os prøve at kigge. Juleglade herinde. Nogen juleglade? Det tror jeg heldigvis ikke. Nej, super godt, man. Har I noget, jeg kan købe af en togbillet eller andet? Men er der noget ægte snacks her? Lad os lige se. Vi har $40. Hvis Grinchen skulle have noget at spise, hvad skulle der så være? Har ikke en sur citron eller noget den stil? Jeg tror, det er noget af det, vi er ude i. Ja, de har pyntet op til jul, men det skulle bare lige passe, hvis de havde nogle gaver, der skulle hentes. Lad os se, har I nogle gaver? Nej, tænkte jeg nok, man. Har I gemt dem? Hvad? Okay, pas lige på gulvet, det er vort. Men lidt øjeblik. Der er en slikstok herinde, man. Ja, man går ind i cellerne. Hvorfor kan man gå ind i cellerne? Nej, hvor dumt. Okay, det var en fed ting at vide. Ved du, hvorfor kunne du gøre det? Nogle gange så struggler jeg lidt med sådan at finde en soveplads i Wobble Life. Så det er faktisk godt at vide, at man kan sove herinde. Men nej, der er ingen gaver. Heldigvis godt, man. Men hvorfor har I et juletræ, når I ikke har nogen gaver under, man? Har I allerede åbnet dem? Har I snydt? Har I allerede åbnet julegaverne, man? Det håber I har. Men kan vi lige... kan vi tage det? De havde nattergaver. Godt for dem, siger jeg bare, man. Fandt jeg nogle gaver ind ved dem, så var de nubbet, var de. Oj, er der gaver herinde? Gaver? Nogle gaver? Det ligner ikke, de har pyntet op. Jeg regner med, at de ikke har nogle gaver, så. Hej, havenisser! Er der en ting, der er værre end julegaver? Så er det havenisser. Ved du hvad, dem gider jeg ikke engang med. Kom her med dem. Det der. Vi skal godt... Hvorfor er I havenisser, mand? Er det en eller anden... Hvad var det for nogle reklamer, der havde havenisser på et tidspunkt? Kan I huske det? Er der nogen af jer, der kan huske det? Ud med de havenisser, mand. Jeg så tilfældigvis, I havde julegaver herinde. Kan vi ikke komme indenfor? Ej, er det så... Det er så et hus, man køber, mand. Ad, så kan man købe et hus med havenisser. Hallo, gider du godt lade være med at køre ind i bilen, mand? Kan du se, at jeg gør med at stille gaver her, eller hvad, mand? Ej, det er så typisk. Hvem tror de, det er, man bare kører ind i Grinchens bil? Jeg har været alle steder nu i Wobble Life og stjålet julegaver. Der er kun ét sted, jeg mangler. Okay, men Tom, så har det ikke været alle steder. Slap af, okay. Der er bare ét sted, hvor jeg ikke har samlet julegaver. Og det er over på den der ø derovre. Ikke junglen, fordi junglen der er der vist ikke nogen udover ved mig selv, ikke også? Så nej, hvis vi bortser jungleøen, så er der over på den der moderne nye ø, ikke også? Ja, der er masser af julegaver, og vi skal samle dem alle sammen sammen, skal vi. Jeg kan se, jeg har julegaver derinde i isbåden, men jeg var lige ved at sige, de har ikke julegaver herovre på den her ø. Og det har de. Jeg skulle lige til at sige nogle mindre dårlige ting om dem i hvert fald. Så, masser af julegaver. Men det må betyde, at der er endnu flere. Især op ved golfstedet måske. Er det julegaver? Nå, jamen dem tager jeg lige. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kommer bag på mig, at der er julegaver over det hele. Men jeg synes bare, at jeg har samlet så mange julegaver, det er næsten løgn, man. Jeg kan snart ikke være inde i den vogn mere. Og den sidste julegave, kan vi kaste den ind? Kan vi kaste den ind? Næsten, næsten. Ja. Nej. Okay, den er inde. Sikke. Hvorfor er julesokker herovre? Kan man tage dem? Okay, vi kan ikke tage deres julesokker. Men de har ikke nogen julegaver. Hvorfor? Det er fordi, jeg har stjålet alle julegaver i Wobble Life Fireman. Og nu har jeg tænkt mig at destruere dem alle. Jeg ved ikke lige hvorfor. Hvad i alverden? Er der nogen, der prøver at stjæle en julegave? Det tror jeg nok ikke lige. Sådan der. Men ja, jeg ved ikke lige hvorfor jeg skulle råbe af mig. Men det... Det skete nu ikke også. Hvad? Jeg lukkede den der 100 p, altså.
Så nu skal vi have fundet en ordentlig måde at komme af med de her julegaver på. Hvad er en udspekuleret måde at komme af med masser af julegaver? Så er vi ved at være her. Mod bjergets trop. Nej, ikke helt. Vi skal over mod klimaklubben. Og grunden til, at vi skal det, det er, på vej til klimaklubben, så er der en grotte. Ved I, hvad der er inde i den grotte? Der er parkour. Ja, der er parkour over det hele, den grotte. Men udover det, så er der også lava. Der er masser af lava. Og jeg tænker, det næstbedste vil måske være at brænde alle gaverne i lava, man. Hvad i alverden? Jeg troede, der var lava herinde. Så er der vand. Men lava? Ingen lava? Hvor der er lava? Når man ikke kan destruere gaver med lava, hvad gør man så? Jo, man gør det næste bedste, ikke også? Nej, hvad? I alverden skete det der, man. Så blev jeg bare ud over det hele. Ej, og så er alle gaverne spredt ud over det hele igen. Nej, det var løgn, man. Vi skal ordentligt ikke gælder, ikke også? Vi skal ordentligt ikke gælder. Jeg har brugt 20 år. Det har jeg ikke. Jeg har brugt super lang tid på at skaffe alle mulige gaver, så jeg kunne destruere dem, og de gør en ende på det hele, og ende på julen, og alt muligt. Og hvordan skiller vi os nogensinde af med gaver, der ligger midt på vejen, man? Boy, det er mange gaver. Det er rigtig mange gaver. Nå, men så må vi jo dumpe dem ud over en efter en. Først den ene. Ja, så to mere. Det tror jeg nok lidt. Bare se gaverne slide ned mod vandet. Der er ikke noget mere modbydeligt. Eller skulle det lige være at stoppe dagens episode nu? Smid video et like. Husk at abonnere på kanalen. Kan du lide julen? Fortæl mig nede i kommentarfeltet. Og ses for næste gang. Hej.